I hej-ro-sport kan du komme på vandet i forskellige bådetyper. Kajakker og havkajakker, indrikker og afdrikker. Her vil vi introducere dig for vores afdrikker af typen Coastal. Coastal-båden er en let båd, som er nem at manøvrere. Årerne bæres ud på broen, og båden klargøres, inden den sættes i vandet. I Coastal-båden er der plads til 2, og der ros uden styrmand. Hver roer har 2 årer, og der manøvreres med årerne. Coastal-båden har en kølefinde. Finden sidder i agter. Pas på den, når båden løftes på og af vognen. Riggene klappes ud, mens båden er på land, så de er klar til årerne, så snart båden er på vandet. Coastal-båden har kun én bundprop. Den sidder i agter og skal forblive i. Tjek, at den er godt skruet til. Spændholterne justeres med 3 skruer. Coastal-båden sættes i vandet med stævnen først. Båden er let og skal tøjes til broen, mens den gøres klar til ombordstigning. Roning i Coastal-båden følger HI's regler om, at redningsveste er obligatoriske i vinterperioden. Styrbordsårerne sættes i først og lægges på broen. Skruen på svirvlerne strammes godt til. Bagbordsårerne sættes i en af gangen ved at sætte en fod ud på båden. Roerne går ombord samtidig med højre ben først. Samtidig holdes ved begge årer med højre hånd. Begge roere skubber båden fra broen med venstre fod, så ligger den stabilt under fralægningen. Coastal-båden har ingen styrmand og intet ror. Den styres udelukkende med årerne. Det er etteren, som holder udkig og sikrer, at kursen holdes. Stævnen rettes mod broens yderste hjørne, og roerne trækker båden langs med og ind til broen. Undgå skøjning, medmindre det er absolut nødvendigt. I så fald skal der skøjes varsomt, ellers kommer der vand ind. God fornøjelse med Coastal-båden.